Se, lige da vi havde vores ven Lars Madsen for et øjeblik siden igennem nede fra Israel, så snakkede vi jo lidt om, at vi jo... Jeg sagde sådan lidt, og jeg nåede egentlig ikke at forklare det sådan helt konkret, men det var fordi, vi snakkede lidt om minder for et år siden. Det var fordi sidste år ved den her tid, en hel uge, der var jeg, og der var vores tekniker derude, vores tekniske mor Jonas Berg, og så en af vores gode kollegaer, der hedder Peter Birk. Vi var på en tur i Nordjylland. Ja. Oppe i området omkring Aalborg, og vi var oppe i... Vi boede faktisk i Sæby, og vi var Sæby. I Frederikshavn og sådan noget. Kender du de byer deroppe? Jamen, jeg kender Frederikshavn, altså, det er længe siden, jeg har været der, og vi har været helt oppe i Skagen faktisk også. Nå, har du det? Ja. Nå, okay, det er da meget sjovt. Mm. Men vi var så rundt på en masse forskellige steder deroppe, fordi at en prædikant, der hedder Moses Hansen, han gik med sådan en korstog. Ja. Og sang og alt muligt, og vi gik med, og der var web-tv, og vi lavede tv eller radio, og alt muligt. Jonas lavede radio fra en. Han satte computeren på en skraldespand, og så sendte han live fredag eftermiddag i Løkken. Det var fantastisk. Det var så godt. Happy. Det var simpelthen, det var jeg. Happy. Alle var glade. Og så mødte vi nemlig præcis for et år siden i dag en herre, der hed Ulrik Flinta. Og nu har du faktisk fundet nummeret på, fundet på den Ulrik der. Ja. Og nu er jeg ved at prøve at lige ringe til ham. Fordi jeg tænkte, det var meget sjovt lige. Vi har ikke snakket med ham siden dengang. Nå. Så det er sgu bare, er det ikke meget sjovt ting at gøre? Jo, det synes jeg, det kunne være meget sjovt. Nu er jeg lige vende mig til, nu skal vi se. Du har fundet nummer på ham. Han ved jo overhovedet ikke, vi ringer. Så vi ringer lige og siger hej til ham, fordi vi markerer det et år siden. Vi tager chancen. Jeg skal ikke det. Ja. Det er det, vi kan lide. Yeah. Jeg slikker, vi skulle en besked eller et eller andet. Ja, ja. Ellers så ringer bare til nu andre. Er det Ulrik Flinta? Det er det. Hej Ulrik, det er Robin Cox ind fra radioen i København. Hej Robin. Hej Ulrik, hvordan går det? Det går godt. Hvordan går det dig? Jamen, det går også sgu da dejligt. Ja. Jeg står her med vores erhvervspraktikant Anders, og jeg fortæller om dig og siger, det er jo præcis et år siden i dag, vi tog med til en anden, det skal vi sgu da lige markere. Ja, okay. Hvad siger du så? Er det ikke meget godt? Jo, det er helt vildt. Ja, er det ikke det? I Vester Kringel, hvor vi gav den gas. Ja, simpelthen. På forreste række og armene over hovedet og hele. Det var vildt. Det var helt vildt. Og vi havde et langt interview, og det var super hyggeligt. Ja. Men hvad går du og laver? Jeg hører, der er sket noget udvikling, og du har andre ting nu og alt muligt. Har vi lige hørt fra vores ven Lars Madsen ned fra Israel? Har vi lige haft igennem? Det ryktes. Okay. Jamen, jeg er jo i Thisted, den teltlejr, som tit er i medierne i øjeblikket. Ja. Som lærer i dansk. Så jeg underviser simpelthen flygtninge i dansk og sådan lidt danske forhold og lidt... Der er jo en rigtig god flok flygtninge deroppe, som asylansøgere, ikke? Så, ja, ja. Så de skal jo have lidt undervisning og sådan noget. Hvordan er det at stå med sådan noget, når nu de kommer til Danmark og ligesom skal han vende sig til et nyt land og så videre? Jamen, det er jo klart, de er jo en presset situation, ja, altså, de er jo selvfølgelig også meget forskellige, fordi nogle er unge mennesker, ikke? Ja. Og har ikke sådan en forpligtelse på den måde. Men de savner måske familien og sådan noget, men altså, så har man, de har selvfølgelig et fællesskab i lejren, men så er det selvfølgelig også nogen, som har familien hjemme i Syrien, eller i... Ja, måske også i Syrien, ikke? Eller i en anden flygtningelejr et andet sted. Så jo. Det er jo klart, det er jo utrolig... Altså, det er jo utrolig trist, jo. Og det er klart, men... Ja. Men altså, man kan så sige... Jeg synes, at det er en lejr, hvor der foregår alligevel mange ting, sådan. Så der er mange lyspunkter også. Men det kan selvfølgelig ikke matche, at de er under pres, jo. Ja. Så der er meget, man skal ligesom meget tage hensyn til, og man skal hjælpe dem på mange måder. Ja, altså, jamen, det er jo klart, at vi kan jo ikke hjælpe dem med det, som de gerne vil. Altså, de vil jo gerne have deres familie op, og det følger jo de der regler og sådan noget. Ikke? Jo. Men det er klart, at de ansatte der er op, de er rigtig gode til at prøve at lave nogle aktiviteter, noget sport og nogle forskellige ting. Ikke? Og Thisted er jo... Det er faktisk et meget flot sted. Jeg ved ikke, hvor godt du kender Thisted, men... Jo, jeg kender det. Jeg kender det faktisk nogenlunde. Jeg kender det af den sjove for tre uger siden havde vi faktisk en gæst her i studiet, der kom fra Bosnien, der hed Admir, som nu arbejder i en 7-Eleven på Nørrebro, og han havde faktisk vokset op i Thisted. Okay. Ja, så vi har lige haft lidt om Thisted heroppe, og jeg har selv været ude i Nørrebøre og Vildsund og sådan noget, så jeg kender området. Ja. Men det er jo egentlig et meget smukt sted. Ja. Altså,
jeg vil sige, at nogle gange så er det helt fantastisk smukt. Og det har jo det været her med frosten og sneen og isen og solen, ikke? Og byen er jo meget hyggelig også og sådan noget. Så det er jo egentlig et udmærket sted. Selvom det virker lidt som verden til ende, så du ved, man kører, så til sidst er man et tidssted, og man nærmest ikke kommer længere, inden man falder ud over kanten. men det er da dejligt, at du ligesom kan give en hånd med der, og der sker nogle ting deroppe. Det er da fantastisk. Helt sikkert. Altså, jeg er også helt vildt glad for mit arbejde. Ja. Så tit om morgenen, når jeg kører derud, så tænker jeg også, hold da fest. Hvor er det fedt. Jeg tror aldrig, jeg har haft et arbejde, jeg har været så glad for. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg synes virkelig, det er dejligt. Og de er helt vildt, altså dem, der deltager i undervisningen, er helt vildt glade for det og sådan noget. Og altså nu var jeg, i efteråret var jeg lidt vikar på en almindelig folkeskole, ikke? Mm. Og det var også rigtig hyggeligt og sådan noget. Ja. Men der er rimelig mange pædagogiske udfordringer, ikke? Jo. Altså, Men det her, der er ingen pædagogiske udfordringer. De vil enormt gerne lære dansk, og du ved, nogle gange klapper de lige frem efter timen og sådan noget. Så man tænker, okay, hvornår sker det lige? Altså, ja, hvornår sker det i folkeskolen? Så det er fedt. Ja, det er faktisk rigtig, rigtig dejligt. Ej, det er da dejligt. Ja, det må man da sige. Nu har vi vores erhvervspraktikant med over, Anders. Hvad, du vil da heller ikke have klappet. Vil du klappe din lærer i folkeskolen? Nej, det tror jeg ikke. Det sker ikke. Men det er jo nok til det her med, at de er helt vildt taknemmelige. I øvrigt, det er også noget meget specielt med iranere og afghanere, de er simpelthen så høflige. Okay. Altså, det er noget, der ligger i deres kultur. Altså, de har simpelthen... de vil gerne bære ens kasse, hvis man har en kasse, eller flytter tingene, så vi kan komme til at undervise. Jeg underviser i spisesalen, ikke? Oh, ja. Mm. Eller restauranten, som vi kalder den. og så der skal jeg jo flyttes lidt rundt på nogle borde og stole og sådan noget, når vi skal have undervisning, ikke? Og det er de helt vildt gode til at hjælpe med, og det er simpelthen... Jamen, jeg ved ikke, jeg har aldrig mødt så høflige mennesker som iranerne. Og det er da dejligt, Ulrik. Det er da fantastisk. Så det er klart, man kommer virkelig til at holde af dem, altså. Ja. Der er rigtig mange gode folk der. Og så hører jeg jo også, bare lige for at berøre det kort, for nu snakkede vi om, at vi to mødtes jo sidste år i forbindelse med det flotte korstog der med Moses Hansen, og der var tryk på kæderne. Mm. At du også er begyndt at være ude hos nogen, som vi besøgte, Kjeld og Anne i sommer i fristedet i Brovst? Det er rigtigt. Der er jeg sådan blevet lidt en hjælpepræst, kan man sige. Så jeg kommer en gang om måned eller to. Ja. Til deres café og underviser lidt og sådan. Det er jo så ikke i dansk, men i kristendom, ikke? Ja, jo. Og ja, jeg kan godt sige, at det kan jeg fortælle dig, Anders, det ved du, eller ikke garanteret, de har en sindssygt lækker stue med nogle dejlige sofaer, hvor man kan lægge sig ind og slappe af. Der er virkelig behageligt deroppe. Ja. Der er meget behageligt. Ja, vi er mest derinde. Nå, er det? Nå, okay. Ja, så, vi er ikke så meget inde i... Jeg har faktisk ikke været inde i kirkebygningen endnu. Nej. Inde i kirkerummet. Altså, vi bruger den der stue. Det er rigtig hyggeligt, altså. Det er sindssygt hyggeligt. Jeg havde sådan en lørdag eftermiddag, hvor vi bare lå og slappede af, og det var bare virkelig god stemning, god energi. Ja. Og det er jo altså dejligt, Ulrik. Jamen, så kan vi da høre, det er bare spillere. Der sker rigtig mange spændende ting hos dig. Ja, det kan det være, vi skal... Helt vildt. Ja. Helt vildt mange ting. Også i Aalborg, i Aalborg mødes præsterne til præstebøn om fredagen. Nå, okay. Fredag formiddag, så... Og det har udviklet sig gennem 10 år eller sådan noget. Og, i starten var det sådan en gang om måneden, man lige kiggede sammen og sådan. Men nu mødes vi egentlig hver fredag. Og så har vi egentlig rimelig meget samarbejde og sådan noget. Ikke? Så der sker også en hel masse med flygtninge i Aalborg, og hvor kirkerne er blevet inviteret også til at komme med ind og hjælpe og sådan noget. Og, ej, hvor godt. Der sker rigtig mange ting, så... Ej, det er jo dejligt. Og så har jeg jo en hilsen til dig, Ulrik, fra din gamle ven i Hillerød, Per Boldbro.
Ja, okay. Ja, jeg var nede til hvad hedder det, til julekor og så julekoncert, og så skulle vi lige spise dernede, og jeg fik en portion. Normalt når man kun får en portion, så gik jeg op, jeg skulle faktisk bare have lidt ekstra ris, så siger jeg, jeg skulle hilse dig fra Ulrik Flinte. Per blev så glad, så han gav mig en ekstra stor portion. Okay. Han var helt vild. Ja, du kender Ulrik, skal du ikke have noget mere mad, siger han så. Så jeg har en hilsen til dig, han var overrasket over, vi kendte hinanden. Ja. Så det vil jeg bare lige give videre fra. Per arbejder jo egentlig også meget med flygtninge, så vidt jeg det er rigtigt. Er orienteret stadigvæk. Ikke? Jo, men det gør han. Der var en del med til det julearrangement dernede. De holdt i det, der hedder, Grønnevangkirken. Er det ikke sådan, den hedder? Ja. Det var der, jeg var præst i sin tid. Så. Ej, hvor sjovt. Jamen, så vil jeg bare lige give dig, for han synes, det var rigtigt. Han synes jo, det var sjovt at høre pludselig ved en spisested, og vi kendte hinanden. Tak for det. Jamen, så lidt, det var det så lidt. Ja. Jamen Ulrik, ved du hvad, jeg synes, det er jo super inspirerende. Det kan da være, at vi tjekker ind med dig en anden fredag lige foran. Det gør I bare. Det gør I bare. Ja, det er velkommen. Jo, tusind tak. Godt. Jamen Ulrik, jeg ved også, Anders, du vil da også ønske Ulrik en god weekend. Jamen, jeg vil også ønske ham en god weekend herfra. Ja, endelig. Jamen, I må have en rigtig god weekend, begge to, Anders og Robin. Tak i lige måde, Ulrik. Tak, for at snakke med dig. Ha' det godt. Ja, ha' det godt. Hej.